Hej alle sammen. Mit navn er Mark. Jeg arbejder hos Zscaler som Solutions Engineer. I dag vil jeg gerne præsentere Zero Trust på 5 minutter. Mange organisationer efterspørger i dag cybersikkerhed, som leverer mere værdi til organisationen. Det skal være mere fleksibelt, det skal være nemmere at konfigurere, og det skal give en bedre brugeroplevelse. Den typiske måde at gøre det her på, det er ved at bruge VPN-løsninger sammen med firewalls. På skærmen her har jeg tegnet sådan en typisk opsætning. Og til venstre har jeg en bruger, som har en VPN-klient installeret. Til højre har jeg et blandet applikationsmiljø. Vi har et datacenter eller hovedkvarter. Vi har en skytjeneste og et kontor. Og her har vi også en VPN og gateway. Typisk så kommer VPN-opsætninger med 3 udfordringer. Den første udfordring er en udvidet angrebsflade. Så hvis vi kigger på VPN og gatewayen, så skal den acceptere indkommende forbindelser, og hvis man kan nås, så kan man kompromitteres. Nummer 2 er, at VPN-løsningen vil sætte brugeren på netværket. Hvis man kommer på netværket og får for meget adgang, det som Gartner kalder excessive access, så vil man kunne bruge det til at rekognoscere i miljøet, eller endda hoppe til en anden enhed. Den tredje udfordring er et besværligt regelsæt. VPN-teknologien er bygget til at kontrollere adgang mellem netværkssegmenter, ikke til at kontrollere bruger til applikation. Zscalers svar på den her udfordring er en cloud-baseret løsning, en cloud-native løsning, baseret på Zero Trust-principper. Så det første, vi kan gøre, det er, at vi kan fjerne VPN-løsningen fra oversigten, og så kigge på, hvad Zscaler gør i stedet. Zscalers Zero Trust-arkitektur bygger først og fremmest på en cloud-native infrastruktur. Vores cloud hedder Zero Trust Exchange. Exchange, fordi det minder om en gammeldags telefoncentral, hvor vi forbinder folk, der starter kommunikation med der, hvor de gerne vil hen. Den første ting, som er vigtig at vide, det er, at i stedet for den her indgående tunnel, så bruger vi en App Connector, som er et stykke software. Den her App Connector forbinder med en udgående tunnel til Zero Trust Exchange. På den måde får vi minimeret vores angrebsflade. Fra brugeren skal vi også finde vej til vores applikationer og til vores sky. Vi installerer også her Zscaler-klienten, og i stedet for at putte brugeren på netværket, så forbinder klienten op til skyen. Og derfor så kan vi effektivt bruge vores Zero Trust-princip og altid verificere alle sessionerne. Den sidste udfordring, som vi også skal overkomme, er det besværlige regelsæt. I den her skytjeneste kan vi gøre brug af mange kriterier for at bestemme, hvem må tilgå hvad. Så for eksempel kunne vi gøre brug af identitet. Vi kan gøre brug af, hvad for en rolle har den her bruger. Vi kan holde øje med enheden, som de gør brug af. Vi kan lave en risikoanalyse, og samtidig kan vi også holde øje med den adfærd, de har haft, inden de starter sessionen. Sammen med andre parametre her, kan vi tilsammen lave et granulært regelsæt, der sørger for, at brugeren kun tilgår de ting, som de har adgang til. Men det er ikke besværligt, fordi vi har bygget maskinlæring ind i løsningen, også kendt som AI. I stedet for et besværligt regelsæt, får vi så et regelsæt, der er dynamisk ved at bruge AI. Tak for jeres tid i dag. Hvis I har lyst til at høre mere om Zscalers Zero Trust løsning, så tag endelig fat i os i det danske Zscaler team, og indtil da, så have det godt.